Erik Nielsen, borgmester i Rødovre. Sofie Løhde, innovationsminister. Hun er nu kommet frem til, at de simpelthen ikke kan passe jeres penge selv, eller det skal være større forhold. Hvad er hun egentlig i gang i? Jeg tror, hun har mødt nogle af regndrengene fra Finansministeriet, som jo har skuffen fyldt med alle mulige forslag om, hvordan man kan gøre noget større. Jeg synes jo, at hun som minister og venstrekvinde skulle kigge lidt i, hvad det er for noget, de har lavet gennem de senere år. Blandt andet bare tage et eksempel med skat, hvor man, når man laver sådan nogle udspil, som der kommer her, så spiller man jo fuldstændig alt muligt andet af banen, og der er ikke nogen energi i det. Tværtimod så smadrer man fuldstændig det kommunale selvstyre. Det vil sige, at de muligheder, kommunerne har for selv at agere ind under den hat, de bliver fuldstændig smadret. Der er ikke noget, der tilsiger, at alt, der er stort, er godt nødvendigvis. Der kan være nogle gode ting ved at have en decentral enhed, som har kontakt med borgerne, meget mere end hvis man har en central enhed, der skal sørge for, bare i teorien, at sørge for det, som har med penge at gøre. Tror du, hun forsøger at finde ståsted for det her innovationsministerium, som vi ikke rigtig kender noget til? Jeg ved det jo ikke. Jeg skal jo ikke underkende ministre, hvordan de arbejder, men jeg har en fornemmelse af, at her bliver man skubbet meget godt i gang. Det er også min erfaring. Skubbet godt i gang af de medarbejdere, der sidder i Finansministeriet. Og nogle gange tror jeg, det vil være rigtig klogt at tage en politisk kasket på og se på, hvad er det egentlig, vi har foretaget os i Folketinget, der er gået galt, og der er gået rigtig meget galt af det, som regeringen og Folketinget har syntes, staten skulle overtage. Der er ikke noget, der tilsiger, at det, som man laver i staten, nødvendigvis er bedre end det, man laver i kommunerne. Det svarer tværtimod, hvis man kigger på, hvad de har af driftsopgaver, så er det ikke der, man skal kigge ind.